Hvor er den henne? Prisen? Vi kan vente. Det er ikke nogen bobil. Det er en vente. Du vil ikke sidde på forreste række i skolen, hvad skat? Det er jo ikke så bedre uden med klædelsen. Jeg tror altid, jeg skal nok tage mig alder bagefter. Vi skal være gode ved hinanden, siger de. Ja. Du sagde egentlig, at det var noget med, at din lille søster, hun kom aldrig helt så langt. Nej, det er min lille søster. Okay, og vinderen kan selvfølgelig bruge den til, hvad de vil. Og I har naturligvis alle sammen købt programmer. Har I det? Ja. Okay, godt. Fordi bag på programmet, der står der et nummer, og sidst på aftenen, der trækker vi lod om 2 billetter til vores jubilæumsshow næste år. Der er mange programmer. Ja. Hvem var det, der sagde det? Det var Peter. Ej, I skal endelig købe programmer. Susie, er det dig? Ja, det er godt. I må endelig købe programmer, I gør det hele aften, og som sagt, så bliver der trukket lod sidst på aftenen om 2 billetter til vores jubilæumsshow næste år, med alt, hvad det indebærer. Vi havde faktisk aftalt, at i aften skulle være et pænt show. Men vi glemmer alt om det. Men jeg vil meget gerne have lov at præsentere vores fantastiske dommerpanel, der sidder lige nede foran. Og hvis de vil rejse sig en efter en, og så vil jeg gerne have lov at sige rigtig hjertelig velkommen til Gunnar Jørgensen, som er smykkekunstner. Og vi kalder det også for Madame Goldfinger. Det kommer du aldrig af med en fil. Så har vi fra Startur Nicolai Rasmussen. Og Patrick Leitz, han er make-up-artist i Special Effects. Jeg kan bare godt lige tænke mig at høre, om du har fået lagt et af de der Special Effects. Nej, lige nu. Nej, det har jeg ikke. Nej. Og vi går videre. Vi har lige 2 mere. Så er det Palle Jørgensen. Og han har været oldfru ved dronningen. Ja, vi må gerne røre det. Hvad er det, du har rullet dig i? Skal du have noget på dit ærme? Dronningen var taget til Møgeltønder, så der var man tilbage på Rosenborg. Ja. Så har du bare haft neglene langt nede i skrinet. Men så kan jeg fortælle jer så ikke første gang. Okay, sidst men ikke mindst Christina Klingenberg, som er multikunstner. Kære deltagere herude bagved, jeres skæbne er lagt i disse 5 pragtfulde menneskers hænder, og skal vi ikke bare lige få præsenteret deltagerne? Jo, det gør Lad os gøre det, and let the show begin. Det er så mig, der er, og det må der lidt, må jeg sige. Hvad han selv? Jeg sætter lige den her over på skænken igen. Der står. Ja, det er godt. Vi boller efter showet. Så skal vi bare. Jeg har lovet i aften, at jeg vil vare min mund, hvad det så end betyder. Men jeg vil forsøge alt, hvad jeg kan. Jeg er jo altså ikke nogen Lolita-dukke. Det er nogen, der tror, nogen af dem, der er opfordret. Det går med 14 huller. Det er der ikke. Så kan jeg fortælle, at du har fået 2 huller. Så der er Hvor er det fræk, skat? Hvor ved du sådan noget fra?
Det er bare noget, jeg gættede mig Jeg til. kunne have fået en kønsskiftoperation. Jamen, det har du ikke fået. Jeg har da brugt beat. Det er rigtigt. Og det fjerner den ganske undervogn. Det er rigtigt. Det er bare totalt væk det hele. Og en veninde sagde til mig, hun så mig i skraldet, så sagde hun, jamen du ligner jo Storebæltsjunglen. Det er jeg også, men jeg havde ikke kronprinsen til åbningen. I kommer ikke udenom det, at det handler ikke om Bente hele aftenen, og det handler ikke om mig hele aftenen, selvom jeg er ret overbevist om, at den sagtens skal underholde jer. Vi har også nogle deltagere, som har tilmeldt sig nattens dronning, og nummer 1, det er... Det blev vi enige om, du skulle sige. Nej. Det er Miss Barocca Badera. Ja, og... Nummer 2, det er Miss Foster. Nummer 3 er Asta med band. Det er Connie Kansas. Nummer 5, det er Frøken Gerda. Og nummer 6 er Skalanda Jackson. Nummer 7, det er Selina Sunshine. Og nummer 8, og til allersidst, Miss O.